Så drenge. Det her, det kunne faktisk være, at det lige skulle blive med en helt ny YouTube-kanal. Hvad er nogle ting op? I dag tænker jeg nemlig, at jeg kunne starte med noget. For jeg har fået noget. Og det ser jeg hver i næste klip. Fordi jeg skal lige have pakket det op. Ja, nu er jeg egentlig ved at godt at have klippet alt det her tape op, som I kunne se ude før. Så lad os prøve dem. Godt nok mange lag. Papir. Yep. Hold da, fint går med bamser. Ja, der var jo som sagt en masse frøderbomser. Men lad os nu lige komme til sagen. Væk, han det må være. Lad os få det set. Ja. Nanoleaf lamper. Dem må jeg så simpelthen spare sammen til, fordi ja, de er ret seje, synes jeg. Så ja, det har jeg valgt at købe. Ja, men jeg tænker egentlig, at jeg vil vinde tilbage, når jeg har fået den hængt op en gang. Nu har mig og min far fået hængt det her lys op. Det er ret sejt, synes jeg. Og ja, det var som sagt min første YouTube-video på den her kanal her. Men jeg tænker, der vil komme nogle flere videoer i fremtiden. Så ja. Og så har Alexander vist også lige noget, han godt gad at sige. Subscribe til Alexander Stjernby! Shout out! Ja, det ser vi på. Jeg lægger lige hans.